Ja. Jeg stod op her til morgen, tænkte nu går dagen godt. 5 sekunder senere var min hjerne allerede træt. Hvor er mine nøgler? Hvor er min telefon? Jeg leder som en tosse gennem hele min station. Jeg kigger under sofaen, jeg glor bag et gardin. Jeg åbner køleskabet, hvorfor står jeg egentlig her egentlig? Jeg tænker bare roligt, den dukker nok snart op. Men jo mere jeg leder, jo mere siger hjernen stop. Hvor lagde jeg den? Hvor lagde jeg den? Mine nøgler, min mobil, min pung igen. Jeg vender hele huset, hver en skuffe, hver en stol, mens katten bare stiger, som om jeg er en klovn. Hvor lagde jeg den? Sig mig, hvad sker der nu? Brillerne er væk, de sidder oven på mit hoved, ja du. Jeg leder højt og lavt med panik i mit blik, men tingene de gemmer sig, de gør det helt bevidst. Jeg fandt min pung i fryseren ved siden af lidt is. Min fjernbetjening lå i skabet mellem pasta og ris. Min telefon var lydløs, så jeg ringede igen. Den lå i baglommen hele tiden. Sikke en ven. Jeg råber, har I set den? Til familien omkring. De peger bare på mig og siger, den er i din hånd, din ding. Hvor lagde jeg den? Hvor lagde jeg den? Jeg mister mine ting cirka 1000 gange om dagen. Min hjerne spiller gemmeleje fra morgenstund til nat. Jeg burde få en GPS til alt mit private skrammel. Jeg købte sådan en tracker, nu var problemet slut. Men hvor blev trackeren af? Den er da også smuttet. Jeg fandt den under sengen sammen med en gammel sko. 3 ensomme strømper og en Lego-klods på tog. Jeg leder efter bilnøglen, den er væk igen. Den ligger i min jakke, som hænger lige ved siden af mig, mand. Måske er det spøgelser, måske små nisser, måske flytter tingene sig, når jeg vender ryggen til. Eller også er det bare mig, ja, det er nok bare mig. Jeg går ind i stuen, hvad skulle jeg egentlig der? Jeg går tilbage igen, men nu kan jeg slet ikke huske mere. Jeg åbner mobilen for at tjekke en besked. 5 minutter senere ser jeg kattevideo i stedet. Jeg skulle handle mælk og brød og lidt til aftensmad. Kom hjem med chips og sodavand og glemte resten, hvor smart. Hvor lagde jeg den? Hvor lagde jeg den? Mit hukommelseskort må være næsten fyldt igen. Jeg glemmer navne, datoer og hvorfor jeg gik ud, men jeg kan huske sangen fra en reklame i 20 år uden brud. Hvis du ser en telefon, en pung eller et nøglebrød, så er de sikkert mine. De tager bare en lille rundtur. Hvis jeg spørger dig i morgen, hvor mine ting hun er, så svar bare helt roligt. Prøv lige at kigge i din lomme, for det er nok der, de er. Hvor lagde jeg den? Hvor lagde jeg den? Det er mit liv, igen og igen. Jeg glemmer alting, men én ting ved jeg nu. Jeg leder nok igen om 5 minutter.